Nu har vi et nummer tilbage, før Anne Linnet kommer. Prøv lige at høre. Hun kan høre jer. Er I varme? Sådan der. Sådan der. Men prøv at høre, så slutter vi med sidste års Pride-sang, som jeg har lavet. Som man måske ikke kan synge med på, hvis man har lyst til. Man siger bare, vi rejser os og hejser, at vi vælger selv, hvad vi er i dag. Vi rejser os og hejser et farvet flag. Er I med på det? Her kommer sidste nummer, der hedder Alle Verdens Farver. In order to carry a positive action, we must develop your positive vision.